Vi står her til sminkning. Lockstro Films nye videofilm, gyser. Det lugter ikke af blod, siger for os. Må jeg se, hvis det ikke er. Det er nok fordi det ikke er blod. Jeg ved ikke helt, om jeg kan lugte det. Det ser godt ud, det her. Hvad vil du? Nu skal vi lige teste, hvordan det der ser ud. Så vi går ned og skræmmer med skuespilleren Sofia. Så stille. Red dynen. Gå om på den anden side. Gå om på den anden side. Red den en sidste gang. Sig det nu. Så man har altså ikke fundet dem endnu, hva'? Okay. Vi starter bare, når I vil. Er du klar? Er du klar igen? Nok skal gå ned. Vi starter bare, når I vil. Nu.